skal spille mod begge de der hold, og så et hold mere. I skal aflevere lidt hårdere til hinanden, ja. Ikke også? Og så skal I kæmpe og spille hinanden lidt mere. Der er 155 hold fordelt på 3-mandsbaner og på 5-mandsbaner. Der er cirka lige mange af hver. De vil gerne hen og prøve at spille på en alternativ placering og så have en tur hyggelig dag i Knuthenborg Park. Og det er ikke så meget, når de er vant til på Sjælland at blive arrangeret sådan nogle utraditionelle stævner. Så det tror jeg, det er grund til det. Vi har øget cirka med 40 hold i forhold til sidste år for København og Sjælland alene. Han skyder! Nej, han venter! Det er fandme godt lavet! Skyder han? Nej, han venter sgu! Stubekøbing! Hvor ligger den hen? Det ved jeg ikke. Den ligger på Falster. Ja, det ved jeg godt. Så længe det er i succes, folk er glade, så rygtes det alle steder. Nej, Næstved! Ja, fra Næstved? Ja. Det er rigtigt. Har I spillet fodboldkamp hernede? Ja. Har I vundet? Ja. Vi vandt 1-5-0. 6-0. Hvordan var det at spille? Sjovt godt. Jeg scorede 2 mål. Kom, spiller! Kom! Godt, Christian, du ved! Fremad med den! Kom, spiller! Godt, Andreas! Gjort det meget godt. Der er fodboldbanen over det hele, og det er i en park. Det er fantastisk. Fantastiske omgivelser. Jeg synes, det er perfekt. Omgivelserne er lige, som de skal være. Der er fodboldbanen over alt, og ja, ude i naturen. Hvordan går det for drengene på fodboldbanen? Det går godt. Ja, jeg håber, de vinder. Jamen, jeg tænker, det er en fornøjelse at se, at der er så mange, der kan samles hernede og være glade ved at spille fodbold på sådan en placering som det her. Og alle, der er ikke noget, det går ikke så meget op i at vinde eller spille godt i dag. Der går det ud på at have en hyggelig tur med familien og vennerne. Næshunde er på vej, har jeg hørt. De skulle spille det mod dig, sagde de. Yeah! Yes! Er det en aftale? Ja. Godt.